optag. Skal du finde hinanden igen? Vitre. Vindue. Immeuble. Boligblok. Ramme. Aperçoir. Marché. Atgo. Immeuble. Nej, færre. Du skal også skrive til færre. At table. Pleuvoir. Fermé. At ramme. Attraper. Igennem. Une toit. Et tag. Det er sådan noget handyman, ikke? Kasse. At ødelægge. Se færre. Écrasé. At blive mast. Ramt. Jeg tror, at table. Ej, det er jo færdigt nu. Ja. Okay, spørgsmål til 100 kroner. På den anden side. Bus. Hvad er bil?